Vil du have et skub til mig? Der er ingen, der skubber til. Det gør jeg da også, men du skal ikke stå og skubbe til mig. Så lad være med at blive ved med at diskutere. Så gå der med jer. Ja, så sæt dig ned og slap af. Nej, gå der med jer. De står alle fire og bombarderer mig mod Friborg. Ja, så Hun går er vi. Friborg, hun er syg, Så mand. går vi. Du så prøv at falde ned. Der er nogle gange, man ikke kan klare mere ved Friborg. Det var nu sådan en som Anton, han er psykotisk, han begynder at tale til sådan en som mig, mand. Jeg har ikke gjort ham en skid, mand. Jeg prøver bare at hjælpe ham for at noget, der er logisk, mand. Så står der og spiller grim over for mig, mand. Og det var helt med vilje, mand. Jeg gerne lige det spark over skinbenet, fordi han er dum svin. Jeg skal sgu ikke bestemme, at jeg skal skride og gå ud af stuen og alt muligt, hvad der sviner mig til, mand. Fordi jeg snakker til ham, at jeg prøver at hjælpe ham, mand. Det kan han ikke fatte, det, fordi han kun har sig selv og om sig selv og med sig selv og til sig selv og af sig selv hele tiden. Og han kan fandme skidt, han har ikke ved vågne op, mand. Han har kun til musik, mand. Så om han kan en skid med det, han kan ikke fatte en skid med noget med musik eller mekanik eller noget. Han har ikke en skid begreb eller forstand. Så lader jeg bare være med at gå ned i byen. Så er godt et Friborg i en lille kælling. Du kan godt åbne min stue. Det skulle være åben. Nej, den er låst, han har selv bedt om det. Hvad er I ude på? Er I ude på et eller andet? Er I ude på en eller anden magtdemonstration? Skal du bevise et eller andet i Friborg? Man tager at gå på pension, man. Du er unødvendig her, mand. Du bliver ej, fordi du sagde, at jeg ikke skulle ned i byen og alt muligt så videre, mand. Du er nede i kælling. Du skal selv tage noget medicin. Jeg har jo den type, jeg har haft i sin bakker. Det bliver hissig og bliver galt. Ja, vi har snakket om det lige til men jeg er ikke farlig eller skadelig på nogen måde alligevel. Selvom I bare skulle kunne klare og høre det råd måske engang, men det er en lukket psykiatrisk afdeling, den her jo. Med tunge drenge, man. Der er hele mandsafdeling, der ja, men vi bliver også nødt til at gøre noget ved det nogle gange, når der bliver larmet så meget, ikke? Ja, men I klarer mig selv af helvede til i gang med, når I sidder og snakker, eller sidder og foretager et eller andet, eller laver noget andet. De glemmer I der, fordi altså, I skal jo være os alle sammen, ikke? Men I klarer mig sgu da også ind imellem. Det kan godt være, at jeg er noget sindssygt, ligesom andre, men jeg er ikke sindssyg, som overlænder erklærer mig, og psykologen derinde. Og det synes jeg fandme er noget svineri, at de kan misbruge deres stillinger til at erklære mig sindssyg. Det står i mine papirer, at man bruger det imod mig. Min familie og alle mine venner, de er et stort spørgsmålstegn, mand. Jeg synes, jeg har forsøgt på et tidspunkt at lave nogle aftaler med dig om, at du tog til byen og kom tilbage sådan og sådan. Og sådan som jeg husker, har du ikke været særlig god til at overholde de aftaler, og så har jeg ikke været så flink til at give dig mulighed for at komme til byen. Så der står vi så, og så har der været urinprøver, der har været med stoffer i, og så har jeg har ikke noget urinprøver. Nej, så har du ikke lagt nogen urinprøver. Men det har du så ikke hvilet, og så har jeg sagt, jamen så kan jeg heller slet ikke noget. Og så er det så Eli og Michael siger, jamen kunne vi dog ikke prøve at aftale nogen ting i det mindste. Og jeg har så også endnu en sag, som jeg har nævnt for dig, som du blev meget vred over, og det var foreslå dig eventuelt at stige i trillafondosis. Så der er mange ting, vi har, om så må sige, kørende, ikke? En ting ad gangen. Ja, det sidder jeg også og tænker på. Hvor skal vi starte? Der er 3 ting. Ja, skal vi starte med det med urinprøverne? Ja. Michael har overbevist mig om, at det kunne godt være en god idé at lade være at være sådan, og jeg forlanger 3 negative uriner. Men hvis der var 1 negativ urin, kunne du få noget terrænfrihed. Så vil jeg godt komme med. Men jeg skal nok lægge en hjemme på her nu. Ja, hvad siger du til 164 mg skiller? Nej, tak. Kan jeg anke den, hvis du vil give mig det? Hvad siger du? Hvis du har bestemt, at jeg skal have det, kan jeg så protestere anken til patientklagenævnet. Hvis vi kommer derhen, hvor jeg siger, jamen det skal du have, så hvis du så siger nej, så har det selvfølgelig opsættende virkning, så skal vi en tur ind til patientklagenævnet. Okay, det er godt. Jeg skal ikke have det. Nej. Hvad så med 108? Nej, ja, det får jeg nu, jo. Dem får du nu, ja. Og dem fortsætter du så med? Det er jeg nødt til, det har du både ret i, jo. Ja, okay. Det er svin, Jamen, har de kun givet mig ret til 108? Er du sikker på det? Nej, det ved jeg ikke. Jeg giver bare givet ret til at medicinere mig. Nå, jamen hvorfor kan vi så ikke sige, at jeg kan bruge den ret til at give dig 164? Det er det, jeg spørger om, om jeg kan anke, fordi jeg vil ikke. Altså, det protesterer jeg imod. Men altså, for det ret, så er jeg nødt til at tage det, for jeg vil ikke i billedet, at det kan slås med det eller noget. Nej, det kan men altså, jeg prøver om mine rettigheder til at undgå at få det, og jeg ikke og råber og sker på, at jeg ikke har behov for det, og jeg har ikke brug for det. Det er helt det er fejlmedicinering at give mig sådan noget.
komme ud og gå. Bliver det til noget, eller bliver det ikke til noget? Er det i dag eller i morgen, eller hvad? Nu er jeg blevet lovet i 1,5 time at komme ud og gå. Nu skulle jeg lukke, mand. Ja, så må du gå med mig. Det gjorde ikke med mig, mand. Det begyndte om hele, mand. Det har været til 55 minutter om det. Ja, det er længe. Og duer den videre, kører der og så videre. Så bliver den appelleret jo, ikke? Og så ved du, jeg appellerer den, for jeg ved, du var ret. Det er jeg sikker på. Nu synes jeg, du er lidt for hurtig. Men det tror jeg, du Ja. gør. Ikke ligesom de andre gange, jeg har været derinde. 2 andre gange, Når jeg har jeg været siger derinde. torsdag næste uge, så er det kun fordi, jeg ved, at de har møder hver torsdag. Og jeg ved, at vi går i gang med erklæringen nu. Så det er ikke sikkert, vel? Okay. Men så skal jeg have en udgang dertil, eller med ledsager kørt dertil. Det finder vi ud af, hvordan det er, ikke? Fordi først skal vi finde ud af, hvornår det bliver. Og så må vi se, hvordan med det andet, ikke? Ja, det er ordentligt godt. Godt. Godt, Det er gået på over. Peter Godt. Har du 2 minutter? Han er ikke glad, og så får vi det helvede igen. Årets humør, det smitter af på os, men han har lige været hernede, mand, i en halv time. Han kan ikke engang hilse og sige dag til nogen og til noget. Han sad bare og hævde sin punkt frem og gav 100 kroner til hele, og den sygeplejerskens gave. Og så skred han igen, men efter han lige har givet ordre til, hvordan han må ledes derinde. Så de står der. I er parat til at tage en mil og snart en bælte, hvis der er noget med ham eller noget. Kom de får noget ud af det, mand. De tror, de kom Voldmars røv, mand. Jeg tror ikke, de kan det hele, mand. Fordi de er 6-7 stykker ved starten. Ikke så godt, nu. Hvorfor det? Det er positiv for heroin, eller morfin, hvad du har taget, og benzodiazepiner. Jeg rører slet ikke sådan noget, mand. Det er sgu da løgn, men jeg rører ikke sådan noget, mand. Du kan se her, der står det på skrift. Det er da ikke rigtigt. Jeg har ikke Jeg rører ikke sådan noget, men jeg har rørt sådan noget i over 1,5-2 år, mand. Jeg ved ikke, hvordan det så kan være i... Det ved jeg heller ikke. Det er ligesom nu, I siger, der er kokain i urinprøver, mand. Jeg har haft før, mand. Jeg har ikke taget sådan noget. 100%, mand. Det er sgu da noget pris, mand. Ja, Det ved alle på afdelingen, jeg ikke har taget, mand. Jeg rører slet ikke sådan noget, mand. Det er sgu da laboratorium, der er noget pis med det deroppe, mand. Det har der været før, mand. Hvor jeg kommer og siger, at jeg har kokain i urin, og jeg har aldrig taget noget kokain, mand. Sådan. Det vil vi bede dig om at gøre for vores vejen patienter, de medpatienters vejen, og holde talen til alle. Ja, du tager det. Ja, det gør du ikke. Lover du det? Jeg kan prøve. Det er godt. Tak skal du have. Tak skal du have. Jeff, du må godt gå ned i den anden ende, hvis du ikke skal noget. Ja, vi får alligevel herinde. Skal vi herinde? I kan ikke acceptere det. I kan simpelthen ikke acceptere, at du truer og